Vi har no-name her og smartkoppen. Den larmer meget. Og den skal stoppe programmet og få den til at slippe. Ja, det gør den så heller ikke. Lidt dejlig rød varme. Jeg kan ikke engang mærke varmen, når jeg mærker herinde. Jeg kan slet ikke danne noget vakuum heroppe. God mening, den er så billig i hvert fald. Og den her smartkop, det giver mere mening. Der har du 3 forskellige kopper. Og en af dem er endda formet ganske dejligt, så den faktisk passer op på nakken. Sidder den fast. Den falder ikke lige nogen steder. Og kan rent faktisk holde vakuum. Det skulle da meget fedt. Det er ret tydeligt at se den her med varmedelen i midten, som gør, at den ikke suger der overhovedet. Den har simpelthen ikke nogen effekt med den her varme. Jeg er ikke på smartkoppen nu her, om du så bruger den mellem eller den store eller den lille kop, så vil du rent faktisk suge vakuum i hele området. Få effektiv behandling i hele det område, hvor du egentlig regner med, at du skal have det. Red Light Therapy, som det så fint hedder, det går ind og kan være med til at løsne op dybere i muskulaturen. Der kan man også se, hvordan den bliver ved med at suge noget vakuum i. Er det kun 2, mand? Det er derfor, jeg aldrig bruger den højere end 2 eller 3, fordi der er simpelthen nok sugeevne, mere end nok sugeevne i den. Jeg tror, man skal være en speciel type menneske for at skrue den helt op på 5.